Ej, det der klingende fynske herovre, det er så dejligt. Ja, når man kigger på de fem regioner, så går det noget forskelligt. Det giver os den der lejlighed til at få koblet landspolitik med kommunalpolitik. Det giver jo en opbakning, og det giver jo et moralsk boost. Det kommer lige frokosten. Og det har jeg stemt. Tak. Gør det fra eller til i forhold til, hvor I krydser i morgen? Nej, det gør det ikke. Det betyder da alt. Jeg synes, det betyder, at de ved det og er interesseret i byen. Nej, det har det ikke. Altså, det er et godt stykke tid, siden jeg har sat mine politiske holdninger fast. Det, at vi går her sammen, flytter jo ikke noget i sig selv, men det er jo alt sammen med. Også i, at vi har fået fortætnet båndene i Socialdemokratiet. Jeg tror ikke, man skal overdrive betydning. Altså, det viser noget sammenhold i Venstre. Når jeg kommer rundt, er det jo nok så meget for at give et skulderklap. Hvor kan man blive sådan en amerikansk præsident?